Helt frem. Du skal lægge alle kræfter i. Kom nu, Sule. Og klasse kommentar. Det kan sgu da ondt. Den skal man på den der videosamling, ja. Ej, shit. Rigtig skide russisk aflægning. Jeg vil se det igen, Bare, for lige vent. Kæft, mand. Og du har fået et sår af det. Altså. Det er også ondt for helvede. Du har fået 2 sår af det. Du har fået et riblærer på næsen. Og en her. Kan du se? Jeg skal da med.